Det er vores, jeg mener så, Metallica-bånd. Ret kort, hvad skete der her? Ret kort. Ekstremt kort, hvad skete der her? Ja, jeg skal vi har arbejdet sammen en gang. Det var ikke så godt. Båndet lød tørt. Ham der sidder bag kameraet har taget Jamen, så den er helt til røde lampe. Nu er vi gode venner. Vi er rigtig gode venner. Vi har set lidt for lidt til hinanden. hvorfor? Fordi jeg ved det ikke. Så skal det være afslutning. David ved det heller ikke. Jeg ved ikke om David gemmer noget. Det må være. Han er sådan lidt hemmelighedsfuld nogle gange med. Prøv at det er svært, hvis jeg drejer så mange gange. Så vær lort. Jeg vil ikke komme hjem til mobilen, jeg bor på Tormøvejer. Han skal dreje 100 meter ned ad Tormøvejen. Præcis, det gider jeg ikke det bedste. Der er en hund. Jeg så har tænkt på dengang, hvor de fik på 2 koncerter. Jeg kan bedst lide at køre lige ud. Men jeg holder meget af at dreje til højre. Det er så der, vi er gået igennem. Jeg kan godt lide, når David går og besøger mig, fordi jeg kan godt lide at dreje til højre. Jeg bor til højre. Du holder af at sidde i en passiv rolle i din lejlighed og sige, bare kom og besøg mig. Du gider ikke komme og besøge os andre. Du gider ikke dreje til højre. Jeg vil godt lide at besøge Theis, han bor lige ude. Du skal bare køre lige ud. Fordi jeg bor til højre for en Og det gør Morten bor også lige ude. Jeg tror faktisk, vores problem det bunder i Theis. Theis er nødt til at flytte. Kunne det ikke være meget billigere? Fuck! Nej, jeg er ude i Theis, så er måske midtpunktet. Når mig og nu er det ved at kalde dig Morten. Du er godt helt galt, ikke? Det er David. Når mig og David, vi skal være venner. Så er det hjemme hos Theis. Fordi når David finder rundt i det. Når David... Se hvor meget jeg betyder for ham, altså. Ja, det var lige meget. Nå, hvor er det sødt, I blevet venner igen? Prøv det her. Når David, han kører hjem til dig, så kører han lige ud hele vejen. Når jeg kører hjem til dig, kører jeg lige ud hele vejen. Jeg drejer faktisk til venstre. En gang. Ja. Det gør jeg også. Hvorfor kan du ikke dreje til højre? Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er fordi uret sidder til venstre. Mit ur, det sidder til venstre. Derfor kan jeg kun dreje til venstre. Jeg kender ikke højre, der sidder ikke noget. Det er bare arm. Det er det bliver så sejt på YouTube. Og derfor kan jeg kun dreje til venstre, og Theis han bor til venstre. Lige ude hele vejen. David han drejer til venstre en gang, så bor Theis der også. Så jeg er her. Så hvorfor kan du ikke dreje til højre? det kan jeg bare ikke. Og så bor Theis der, og så mødes vi der, og så er vi venner. Hun bor også til venstre. Jeg er altid hjemme hos Jon. Jeg bor til højre. Jeg er altid hjemme hos Jon. Jeg bor altid lige ude. Jon bor ikke lige. Jeg gider ikke dreje til højre. Nej, jeg er ikke. Jeg bor meget Jeg bor på højdevej, for helvede. Jeg bor på toppen. I'm the king of the world. Ja, men han bor også til højre. Jeg er aldrig hjemme hos Jon. Jeg kan ikke lide at dreje til højre. Det var også andet med mig, Jeg har det ekstremt for mig. Jo, jeg drejer til venstre. Skal jeg flytte for din skyld, eller hvad? Ja, det er ude. Du kan gerne bo sammen med mig, faktisk. Du er super hyggelig. Nej, jeg tror faktisk,